Hej med jer, her kommer en video fra Nina i Studievalg, og den handler i dag om erhvervsuddannelser, også det man kalder EUD. Og hvad gør man, hvis man er student, og man gerne vil have en erhvervsuddannelse? Fordi det er der rigtig mange, der gør. Og man kan sige, at erhvervsuddannelser kunne du have taget direkte fra 9. klasse, men det er bestemt ikke spild, hvis du vælger at gøre det efter en studentereksamen, fordi så er du bare klædt virkelig godt på til at komme i gang og levere noget ude i de der virksomheder. For det er jo det, der er specielt ved erhvervsuddannelser, ikke? Det er, at det ikke er en måde at gå på uddannelse, hvor du sidder og skal læse og aflevere en masse skriftlige opgaver. Du er ude i en virksomhed. Du skal levere et produkt til kunderne. Der bliver regnet med dig. Så det kan være en rigtig, rigtig sjov måde at tage en uddannelse på og lære nogle nye ting. Og så får du også løn imens. Det er jo også fedt. Har du brug for mere hjælp end det, jeg giver her i videoen, så husk du er altid velkommen til at booke vejledning med os i Studievalg. Det gør du på studievalg.dk. Og vi er jo gratis, og du kan altid bruge os, og så videre, og så videre. Jeg deler lige og viser uddannelsessystemet. Det har jeg også lavet nogle andre videoer om. Og i dag så handler det jo altså om det her over, der hedder erhvervsuddannelse. Og man kan sige, at erhvervsuddannelse, det kunne for eksempel være at blive flytekniker, ambulancebehandler, procesoperatør, frisør, finanselev eller et eller andet. Så hvordan foregår det egentlig, når man allerede er student og gerne vil i gang med en erhvervsuddannelse? Du springer det der grundforløb 1 over og går direkte videre til grundforløb 2, som er altså et skoleforløb, hvor du får nogle teoretiske fag, der klæder dig godt på i forhold til den elevplads, du skal ud og starte i bagefter. Det tager 5 måneder, du får SU, og så er du klar. Og så går du i gang med en elevplads med løn. Den skal du altså selv have fundet, og det gør du tit, finder du den under grundforløb 2. Og du får løn det omkring 11-12.000 om måneden eller sådan noget før skat. Og så er du tilbage nogle gange på nogle korte skoleforløb og ud at være elev igen. Og sådan fortsætter du nogle gange, indtil du til sidst tager svendeprøven, og så er du færdiguddannet. Hvis du vil tilmelde dig sådan grundforløb 2 og komme i gang med det, så skal du altid lige kontakte en studievejleder på den skole, du gerne vil ind på. Fordi man kan sige, at rent praktisk, så er det optagelse.dk, du bruger til at tilmelde dig. Men fordi at du allerede har en studentereksamen, så kan de sammensætte det der grundforløb 2 særligt til dig, så du ikke kommer til at have nogle fag, du fx allerede har haft fra din studentereksamen. Så kontakt lige en vejleder, du finder altid deres kontaktoplysninger inde på hjemmesiderne. Jeg er for eksempel inde på SOSUH her, ikke? Og så se også lige, hvornår grundforløb 2 starter op, fordi for erhvervsuddannelserne, det er ikke ligesom de videregående uddannelser, hvor der er kvote 1 og 2, og man skal tilmelde sig om foråret og sådan noget. På erhvervsuddannelserne kan de starte hold op hele året, og det kan også være mange forskellige steder. Så gå lige ind på hjemmesiden og find ud af, hvornår starter de egentlig op et grundforløb 2, jeg gerne vil i gang med. Hvis du vil en endnu hurtigere vej end det der grundforløb 2, man kan bare meget gerne også vil i gang med en elevplads, så er der en masse veje inden for business, for eksempel nogle af de her uddannelser. Og der foregår det sådan, at du springer både grundforløb 1 og 2 over, når du er student. Hvis du er alt andet end HHX'er, altså SCX'er eller et eller andet, HF'er, så skal du lige ind og have et 5-ugers kursus, der hedder EUS, Erhvervsuddannelse for Studerende. Og når du har taget det 5-ugers kursus, så er du klar til en elevplads. Så du skal altså hurtigt også, allerede måske inden du tilmelder dig EUS, have fundet den elevplads, du godt kunne tænke dig at gå i gang med. Og så er det igen nogle skoleperioder, nogle elevperioder osv., en svendeprøve, og så er du færdiguddannet. Inden på for eksempel Next, de udbyder de her EUS-kurser. Det er SU-berettet og gratis, og så er det altså 5 uger, så er du færdig og klar til en elevplads inden for noget med kontor, handel osv. Hvordan finder jeg så elevpladser? Jamen, der er den, der hedder lærepladsen.dk. Den kan være et sted at starte, hvor du kan både søge om i det hele taget, hvem er godkendt til at have elever, og hvem har opslag ude lige nu. Der er også den, der hedder elevplads.dk. Det er så, hvis du vil noget for finans og elev, de der uddannelser, hvor du kunne tage et EUS på 5 uger og så komme i gang. Jeg skal nok lægge linksene nede i beskrivelsen. Der er også den, der hedder Skillsguiden. Det er altså en god side, fordi der er alle mulige sjove videoer med folk, der fortæller omkring, hvordan er det egentlig at gå på en erhvervsuddannelse? Hvordan er det at skulle være ude i en virksomhed og levere et produkt osv.? Så tak for, at du kiggede med, og har du brug for mere hjælp, så er det altid også i studievalg.dk, du kan få hjælp hos. Hej igen.